den til en video. I dag skal jeg prøve, når jeg lige kommer til tanke om, hvor jeg putter hele mit ansigt ind i solcreme, så jeg bliver helt hvid i ansigtet. Lad os da bare komme i gang. Og jeg lige tager en klemme på for at holde mit pandehår. Det her, det glæder jeg mig bare slet ikke til. Klokken er mega mange om aftenen. Jeg starter med lidt af gangen. Og det skal slet ikke smøres ud, det skal bare... Hvad? Jo, det skal det jo faktisk. Det skal bare gøre, så jeg bliver helt hvid i hvert fald. Og tag lige lagt dig lagt. Hej. Det er det ikke særlig lækkert. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg gør det her. Og jeg har altså et spejl, et kæmpe spejl, så derfor kigger jeg der, for jeg er nede på badeværelset lige nu, for jeg kommer nok til at grise lidt. Kom nu, solcreme. Skal vi bare lige tørre fingrene i. Jeg smører det lige ud, fordi det skal stadigvæk smøres ud, men det skal bare blive helt hvid i ansigtet, skal jeg. Så tager vi da bare mere solcreme, vi gør. Ej, du er noget her. Vi kender dig. Det her er også bare godt for min hud. Og du er sindssygt meget solcreme på. Det er det faktisk ikke. Hvorfor gør jeg så det her? Det ved jeg ikke. Det lugter. Jeg plejer godt kunne lide duften af solcreme, men ikke så meget her. Det er da for kraftigt, mand. Det er det, der bare ligger. Stadig lige lidt tilbage. Så skal vi have det bare ud bagefter. Tør jeg lige mine hænder igen hurtigt. Seriøst. Lad os prøve. Ej, hvor lækkert. Okay, det kan jeg virkelig ikke lide. Vi har fuldstændig helt hvid. Så tager vi det op i panden her. Hvor er det? Har jeg fået en bums? Jeg har fået en bums igen. Jeg kan ikke blande det ud. Ej, det lukker. Jeg fik det med næsen. Ja, det lukker. Ej, jeg kan jo blande det her ud, hvordan jeg er helt ved. Det var så også det, der mening, men det er vand. Jeg ved ikke, om jeg er den første, der gør det her. Hvorfor? Jeg har ikke set nogen gøre det her. Det er da bare lige noget, jeg vil følge på. Rønne. Ej, hvor er det her? Se. Jeg skal bare tage mere på. Det her, det bliver da bare hæsligt, når jeg skal det på af. Ej, når jeg skal snart i seng for det eller andet. Jeg tror, det er klokken eller andet. 11, 12, 12. Jeg har lige været sprøjt på min hånd, på min trøje. Jeg tager da bare mere solcreme. Gør det. Bare putter mere i fjeset. Det her, det er meget rart. På en måde er det jo. Det er sjovt at lave den her som video, men ikke lige helt. Man bliver også nødt til at lave nogle ting, som man ikke gider på YouTube. Jeg ved ikke, om I har hørt det der med, hvor at Hamza lavede de her nøgenbilleder ud op til folk. Jeg ved ikke, om I har hørt
Det er med. Til altså 11 år, ligesom på vores alder. Det vil jeg ikke mere høre, det vi får det eller andet. Der er Cecilia og Julia eller andet. Kubia. Hun har snakket med en pige. Hun har lavet en video, hvor hun læser op, at de beskeder som Hamza har givet. Eller skrevet de der ting der. Det gør man da ikke. Altså til vores billeder må jeg ikke ville tage nøgenbilleder. Så blander vi. Det gør man ikke. Og det er også bare meningen, at jeg skal helt vide i ansigtet. Det her. Det gør man ikke skal gå i skole med det her. Jeg ved ikke, om I kan se forskel på mit hals og mit ansigt. Det kan jeg i hvert fald. Skal vi bare have mere? Det er bare i flere som helst. Jeg ved ikke, om jeg kan blive mere hvid. Jeg synes virkelig, en YouTuber, som skriver ting om, at ikke vil sende nøgenbilleder. Fy for det, man. Det kan jeg bare. Ej, jeg begynder at få kramme i min fod. Så blander vi. Ej, det er det begynder at blive underligt. Eller ikke sådan, men det føles underligt, virkelig. Jeg kan da i hvert fald se forskel, og jeg skitter nærmest også bare i solcreme. Godt, jeg ikke skal have så meget her på i virkeligheden. Jeg hader solcreme, og jeg skal jo snart i seng, og tænke på, hvor glister det lige bliver. Ja, der er bare øjnene, hva'? Så tager vi da bare mere. Og det er det, jeg udlægger også på mine negle. Fordi jeg begynder at gå med negle, det er fordi, at jeg vil gerne have længere negle. Og jeg bider ikke negle. Jeg bider nemlig negle, og jeg bider ikke negle, når det er. Jeg bider ikke negle, når jeg har negle på. Ja. Jeg har lige det her fundet lige ned mellem benene, så jeg lige kan tage mine hænder, når det er, jeg også er i solen på ham. Men det er min blå nagellak, jeg har på. Det er min yndlings. Og den har jeg fået en af mine venner. Hun hedder Astrid. Ej, der blev jeg allerede med videre. Det er øjenbrynene. Ej, hvor nederen. I kan godt se forskel, kan jeg se. Vi putter da bare mere, så længe jeg har. Jeg har ikke så lang tid tilbage. For jeg har 5 minutter med vist at filme. Så jeg skynder mig lige lidt. What? Okay, kom herhen. Så jeg hænder hurtigt, og så bliver det ikke. Jeg skal så meget have min creme på bagefter. Altså, jeg har til at stå her. Den her. Pie og granatæble. Meget bedre end solcreme. Prøv at tænke på at bruge